Vi, Nikolaj og Magnus, elsker sommer og morgensol, men det gør os triste, at vinduet er alt for beskidt til at få den optimale oplevelse. Derfor vil vi gerne vaske vinduer på skolen, da vi mener, at vores kammerater og dygtige lærere fortjener en fuld panoramaudsigt ud over vores smukke skole. Vi er to ambitiøse herrer, der brænder for det her. Vi har ben i næsen og hænderne rigtig skruet på. Vi er begge outdoor-elever og dermed gode til at yde en indsats for det kollektiv. Vores tid som outdoor-elev har også gjort, at vi er gode til at tage beslutninger i pressede situationer. Vi vil nu overraske vores yndlingslærer, den yndige Ditte. Ditte, hun sidder lige herinde. Vi vil nu overraske. Kom med. Hej. Hej Ditte. Vi vil bare fortælle, at vi har valgt at pudse alle vinduerne på skolen. Hvad siger du? Vi vil pudse alle vinduerne på skolen. Ej, det lyder da Helt gratis. fuldstændig vanvittigt. Er du Ja. sikker på det? Ja. Ej, hvor er det lækkert. Tusind tak, drenge. Vi startede med det mest oplagte sted, lærerværelset. Det er et must, at vores fantastiske og engagerede ledelse kan se ud, for hvad var den skole uden dem? Virkelig professionel. Når et vindue er ekstra beskidt som dette, er det vigtigt at bruge rigelige mængder med vand. Sådan. Vi har lige pudset jeres vinduer. Og det var på det her punkt, det virkelig gik op for os, hvad gevisme var for en størrelse. At se glæden i deres smukke ansigter gjorde virkelig et enormt indtryk. Vi har nu forstået glæden ved at hjælpe andre mennesker. Tak. Prøv lige at se, hvor rent det er. Hvor føles det bare godt. Nu kan vi se noget igen. Når du går ind ad døren, er det meget vigtigt, at du kun tager fat i dørhåndtaget. Derved får vi ikke fedtede fingre på roden, og du vil gøre rengøringsdamernes dag meget lettere. Puha. Man får helt sved på panden, men det gælder bare om at klø på. Ja, det er ikke nogen lige let opgave, vi har kastet os ud i. Vi har virkelig fået respekt for vinduespudserfaget, og hvem ved, måske vores fremtid ligger inden for erhvervet. Puha, hvor er jeg træt. Ja, det er også, men det er en dejlig fornemmelse at have nede i maven. Ja, det med at gøre noget godt for andre, er måske slet ikke så tosset. Jamen Magnus, jeg forstår det bare ikke. Har vi været ignorante? Har vi gået rundt med skyklapper? Det her, det må være næste kærlighed. Vi har virkelig ramt en guldår, Nikolaj. En guldår af godhed. Det her, det er større end os selv. Gevisme er større end os selv. Smile, if I drink and then I'm